light the sun. Help me escape anything, anyone. til de her distancer med 5 og 10 km. Vi starter med præmierne til 10 km. Den hurtigste dreng blev med startnummer 10.054 Alfred Sø. Kan vi lige give en hånd til Alfred Sø? Ja, Alfred Sø her. Vi har klappet af ham, vi klappede også af ham, da han kom i mål. Hurtigste pige på 10 km blev Sille Olsen. Ja, Sille Olsen her. Sille! 10 km på 1 time og 7 minutter og 4 sekunder. Første omgang på 32, anden omgang på 34 minutter. Det er en meget, meget stabil og hurtig løbetid for Sille. Så hurtigste kvinde på 10 km med en tid på 45 minutter og 33 sekunder. Omgangstid, okay. Hurtigste kvinde, Mie Maria Græsvingehen. Og der er også et gavekort her til kort igen. Og så har vi den hurtigste mand på 10 km. Jeg ved ikke, om han stadig er til stede. Torben Bille, er du her stadigvæk? Yes! Rigtig flot tid her. 36 minutter, 4 sekunder. En omgangstid på 18 minutter på kvinderne. Og det er nummer 2. Vinder et par sokker og en kaffe og en croissant over i kiosk. Det er Mathilde Kofod Hansen. Vi giver lige en hånd. Og nummer 3, Dina Lerdal Holm.
Dahl og Troels Jacobsen, hvis vi også lige kan se dem heroppe. Hurtigste kvinde på 5 km. Katrine Fischlein. Og det er også et gavekort på 200 kroner til sport. Det er til den lille hund der. Hurtigste. Den er ikke død. De bliver med en tid på 18 minutter og 19 sekunder. Christian Juhl Lemke. Nummer 2 og 3 ved kvinder og mænd på 5 km blev, hvis vi tager kvinderne først, Rikke Storgård og Ida Frederiksen, hvis vi lige kan se dem heroppe. Det er nogle enormt hurtige tider, 22 og 23 minutter. Næste hurtigste mand og tredje hurtigste mand blev Nikolaj Aggersbøl og Simon. Har vi Nikolaj Aggersbøl og Simon her? Godt, vi kan godt klare det andet, men ja. Help me escape anything, anyone. Trampling to pieces every bone. Alone, gone as far away as the home. Keep moving on. Walking in the dark. Keep up the pace, don't wonder else inside. You're headed so you'll have to light it low. I know you're gonna drive me low. Come midnight and come run through. Oh, God, the train is moved. Come break up day and light up the path. When I turn, when I going back. Over here, stranger, I know what you got. You look afraid when I do it anyway. Still I follow you, fall through the cracks. I know you're gonna never get out. We can walk it out. Help me escape anything, anyone. Trampling to pieces every bone.